Martin har været selvmordstruet. Jeg har mistet min mand. Det er der ingen tvivl om. Det stikker helt af fra ham nogle gange. Det har været svært ikke at lade det dominere. Så ja, hans fysiske skal er der. Men hans psykiske skal, den er der ikke. Jeg har nok følt lidt skyld nogle gange. Dengang jeg ikke vidste, hvad PTSD var og hvad krig sådan var. Hun begyndte at ytre sig om selvmordstrang. Hvad sker der med dem, når de kommer hjem? Hvem tager sig af dem, hvis de ikke fungerer? Der gik min rolle fra egentlig at bare at være almindelig forsørger på overtid, til også at skal være livsvogter.